Goddag, jeg vil i denne video bevise kosinusrelationen. Kosinusrelationen adskiller fra sinusrelationen ved at man i sinusrelationen skal kende enten to sider og en vinkel, eller to vinkler og en side. I kosinusrelationen forholder det sig således, at man skal kende alle sider eller to sider og en vinkel i en hvidkårlig trekant. Jeg har nu tegnet en hvidkårlig trekant, som I kan se her. Jeg har givet siderne de forskellige symboler og betegnet dem med bogstaver. Det jeg gør nu, det er, at jeg har tegnet højden af trekanten. Når jeg gør det, så inddeles trekanten i to retvinklede trekanter. Den ene her, som har en side, der hedder H, T og A. Nu skruer jeg på Pythagoras-sætningen, som hedder A i anden, altså er samme som H i anden plus T i anden. Det gør jeg, fordi jeg vil gerne have udtrykket H og T senere hen. Ved at inddrage trigonometri, så kan jeg beskrive mine to sider noget tydeligere. Det jeg gør, det er, at jeg inddrager cosinus og sinus. Hvis jeg står her i vinklen A og siger cosinus til vinklen A, er det samme som siden S over siden C. Altså med andre ord, den husliggende over hypotenusen. Det er skrevet hernede. Så isolerer jeg S, og så får jeg et udtryk for S, som hedder cosinus til vinklen A gange med C. Se, nu er S ikke med i ligningen her, som vi starter med først. Men jeg kommer senere hen ind på, hvorfor jeg har skrevet et udtryk for S. Jeg går videre. Nu inddrager jeg sinus. Hvis jeg står her ved vinklen A og siger sinus til vinklen A, så er det samme som at sige den modstående over hypotenusen, og den modstående i denne vinkel er siden H over siden C. Det er skrevet hernede. Sinus til vinklen A er samme som H over C. Jeg isolerer H fra ligningen, så får jeg den herover, og et udtryk for H er sinus til vinklen A gange med C. Godt så. Nu har jeg defineret H, men jeg har desværre ikke defineret T endnu. Og her kommer udtrykket for S ind. Fordi, som vi kan se her, så er der en vinkel, der hedder B. Det er den her heroppe. Vinklen B har en side, der hedder lille b. Lille b kan inddeles i to andre sider, som vi har kaldt for S og T. B findes ved, at man adderer S og T sammen, men hvis man subtraherer T fra B, så får vi S. Men vi vil gerne finde T, så vi subtraherer S fra B. Godt så. Det gør vi hernede i den her ligning. Her har vi skrevet, at T er det samme som at sige B minus S. Men nu havde vi jo udtrykket S, så vi putter bare udtrykket herind. Så skal vi længere op, og her har jeg skrevet, at S er det samme som at sige cosinus til vinklen A gange med C. Det putter jeg herind. Godt så. Nu har jeg en ligning her, og jeg har et andet udtryk for H her. Dem opløfter jeg i anden, begge to, og så får vi udtrykket herover. Som vi kan se her. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal have reduceret og defineret noget tydeligere, hvad der giver A i anden. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal fjerne de to parenteser fra begge parentesstykker. Den første er det, der går til. Her er fortegnet imellem de to led et gangstykke, så vi opløfter C med 2 og sinus til vinkel A med 2. Til den anden parentesstykke, der skal vi gøre brug af en helt anden regel for at kunne løse. Her skal vi nemlig bruge en kvadratsætning, og kvadratsætningerne bruger man, når en parentesstykke
hvor to led står et fortegn imellem dem, som enten kunne være plus eller minus, i det tilfælde er det minus, og hvor parentesen er opløftet i anden. Her gør vi brug af denne her, som hedder a minus b opløftet i anden. Det man skal forestille sig, det er, at der er to parenteser med samme led, som så skal ganges med hinanden. Det er skrevet herover, hvor jeg så fået et output, som hedder an plus bn minus 2ab. Det gør jeg for den første parentesstykke og for det andet. Så får vi den her lange sætning. Det vi gør nu, det er, at vi reducerer. Det vi siger, det er, at vi putter sinus til vinkel a i anden plus cosinus til vinkel a i anden, hvor siden c i anden står uden for parentesen. Se, hvis man har en vinkel, altså a, så vil hele det her udtryk være lige med 1. Og så skal vi til enhedscirklen for at få det forklaret. Jeg har nu tegnet en enhedscirkel. Sinusværdien finder man på y-aksen, og cosinusværdien finder man på x-aksen. Jeg har nu tegnet en vinkel. Det kunne være hvilken som helst vinkel, hvor jeg så har fundet sinusværdien og cosinusværdien. Se, hvis vi opløfter cosinus til vinkel a i anden plusser sinus til vinkel a i anden, så vil vi få hypotenusen opløftet i anden. Men i en enhedscirkel, der er radiusen, altså hypotenusen i det tilfælde, 1. Så ligningen vil hedde cosinus til vinkel a i anden plus sinus til vinkel a i anden vil være lige med 1 i anden, hvilket i princippet betyder, at hele det her udtryk er lige med 1. Som sagt, så gik sinus til vinkel a i anden plus cosinus til vinkel a i anden ud med hinanden, så det gav 1. Og så har vi det her udtryk tilbage. Nu er det ret let at finde cosinus til vinkel a, fordi nu isolerer man cosinus til a. Det er også vist her, fordi det står ikke i bogen. Det første man gør, det er, at man adderer 2 gange b gange c gange cosinus til vinkel a på begge sider af lighedstegnet. Det har jeg gjort herover, som vi kan se her. Og her. Det så jeg gjort næst, det er, at jeg har subtraheret med a opløftet i anden på begge sider, som vi kan se her og her. De to går ud med hinanden, og så får vi det sidste hernede, hvor jeg har divideret med 2 gange b gange c på begge sider, som vi kan se, det er gjort her og her. I det her stykke, der går 2 gange b gange c gange cosinus til vinkel a over 2 gange b gange c ud med hinanden, så det her går ud med hinanden. Så til sidst, så vil vi få, at cosinus til vinkel a er det samme som c gange c opløftet i anden plus b i anden minus a i anden over 2 gange b gange c. Og her har jeg skrevet for en vinkel med b. Det vi ønsker nu, det er, at vi vil også finde hvad en side, når man finder en side, når man skal bruge cosinusrelationen. Og her skal vi så altså tilbage helt heroppe igen, for at kunne finde a. Og her er det ret let, fordi her er a opløftet i anden, så vi tager kvadratroden på begge sider. Det er skrevet hernede. Her er a det samme som kvadratroden af den her sætning. Det var et bevis for cosinusrelationen. Jeg håber, at I har lært noget af det.